Vi har jo fundet ud af, at den familie, det var jo en del af Terms of Reference for den her mission, at den familie stammer fra hesteskoflagermusen oprindeligt. Og den type af flagermus, den findes altså både i det sydøstlige Kina, i Yunnan-provinsen især, men den findes jo også i andre lande, både Kambodja og så Thailand har lige rapporteret i den her uge, at de har fundet virus i hesteskoflagermus i huler fra Thailand, hvor at virus har faktisk næsten den samme lighed med SARS-coronavirus 2, som de virus, der tidligere er fundet fra Kina. Så det vil sige, der er stadigvæk noget vej at gå, før vi finder den kilde med eksakthed.